Og action. Så er det blevet lørdag. Og klokken er faktisk 12. Jeg er tilbage fra Netto. Og købt nogle hygiejneartikler. Så var forbi det der værtshus. Så dejligt vejr. Og det er 2. maj. Og vi vil tage en øl med. Og det vil vi nemlig. Der er lyt ude i baggården, så jeg kan ikke stå og kæfte op. Jeg har en meget gennemtrængende autist stemme. Nogle tosser, autister og sådan noget, de har nogle mærkelige stemmer. Men jeg har sgu lige 2 øl. Så vi tager sgu en bajer. Så jeg tør sgu ikke rigtig at gå nogle steder, fordi min husleje bliver først trukket på mandag. Jeg tror bare, jeg drikker de 2 øl, og så er det sgu nok for i dag. Få en lille fad. Og bartenderen, han gav en genstand. Fordi jeg gav en sødmælk. Så det var ikke meningen, jeg skulle drikke, men jeg kan ikke sige nej til. Jeg ved ikke, om det var for at være flink, eller fordi bartenderen for at sætte mig i gang med at drikke, så jeg sidder og bruger 500. Det er jo billigt at give en genstand til en alkoholiker type, som ikke skulle drikke. Så giver man en gratis genstand, og så drikker de 1000 kroner op bagefter. Så men jeg tror ikke, det var derfor. Det var for at være flink. Jeg gav en sødmælk. Jeg har købt kaffe og smøger i Irma. Så har jeg røget 4 dage, men nu ryger jeg sgu lidt i dag. Og hvem er det, der snakker? Ja, det er reporter John Olsen, Monko TV. Vi er kommet lidt til penge igen, men jeg har allerede kørt for 1600 kroner og droner ting. Og sejlklub 750, og et lån 200. Og handlede 4-500 og 200 nu, og 200 på værtshus. Så det går sgu hurtigt. Så det går for hurtigt. Så, men jeg vil gerne se, at min husleje bliver betalt. For jeg skal have noget som helst. Så det er lørdag. Og så sidder vi sgu bare her lidt. Så skal jeg hente en smøger. Sådan. Det er dejlig sol. Så jeg vil sige sko og god lørdag. Det er blevet forår. Og det bedste årstid i Danmark. Det skal man nyde. Og skal vi ikke bare stoppe her?